Gutters, i dag er dagen, hvor vi fucking rammer R9 i FIFA. Jeg ved godt, FIFA er et dødt spil, men derfor kan vi ikke stadig lige ramme R9. Gutters, første pack. Og som I kan se, gutters, vi har alt fra premium gold packs til gold players pack til og så videre og nogle vilde her. Så har vi en 100k pack herinde, som kan sælges. Okay, 2 rare gold players pack. Kom nu. Gutters! Italien. Højre bak. Ja! Og en eller anden dansker. Fucking Ferran Torres. Toni Kroos, din fucking 20k. Ja, han skal i hvert fald ud af min klub. Den fucking Okay, men nu er vi ved at komme til de lidt bedre packs. 2 gange 84 plus. Please. Please. Trent. Gutters, vi er nået til den varmeste 100k pack. Vi skal have Arnie her. Hvis vi ikke får Arnie, så slutter videoen. Kom nu med Arnie. Kom nu! Jeg vil gerne nusse i nakken, 100%, og det føler jeg ikke rigtig, jeg er blevet.